skal lave sådan lidt, for ligesom at ryste os sammen til at starte med. Og som alle andre lærere, så bliver det sådan, at I arbejder hårdt, imens jeg kigger. Kan I se det? Er I klar, drenge? Godt. Så går vi i gang. Okay, Maxwell, du tager den der. Du skal lige sørge for, at det hele hænger sammen, inden du starter den, ikke også? Og Lasse, du tager løbebåndet. Jeg kan ikke sådan her maskine. Hvorfor skal jeg dyrke motion? Er det ikke kun Maxwell, der skal det? Nej, Lasse, nu skal du høre. Det er sådan, her i verden, så er det alle, der dyrker motion. Udover lærerne. Og I skal også vide, at de næste par gange, så bliver det sådan, at vi går ud i naturen. Og så undersøger vi, hvad der sker. Men den her gang skal vi bare lige have jer til at lære hinanden at kende. Hvordan har du det med Maxwell, Lasse? Det ved jeg ikke. Nå, lad mig spørge dig. Maxwell, du skal lige have dine sokker ordentligt på hernede, ikke også? Maxwell? Ja. Nej, Maxwell. Maxwell, hvordan har du det med Lasse? Hvis du lige kigger på Lasse. Jeg gider ikke kigge på Lasse. Nå. Hvad tænker du om Lasse? Lasse, han er flink. Det var godt. Godt, du smiler. Ved I hvad, drenge? Nu vil jeg gøre noget, som jeg aldrig nogensinde tror, en idrætslærer har gjort. Selvom jeg ikke er idrætslærer. Vi kommer til at lave noget gymnastik sammen. Og det går ud på, at vi skal bokse sammen. Lasse, skal vi starte? Med hvad? Ved at bokse mod hinanden. Kom. Der er sådan nogen her på, Lasse. Værsgo. Har du prøvet at bokse før, Lasse? Har du det? Nej. Er det noget, du har drømt om at prøve? Nej. Hvordan kan det være? Nej. Nu skal du høre, Lasse. Jeg ved godt, det er første gang og alt det, men det kræver, at du taler ordentligt både om Maxwell og om din lærer. Jamen Maxwell. Hvad? Snurrund. Det kommer til at foregå sådan her. Du skal ikke gøre noget hårdt. Nej. Vel? Nej. Fordi jeg er lærer. Jeg skal ikke svede. Nej. Klar? Ja. Du står fast. Au! Maxwell, nu skal du høre. Ja, var. Maxwell, Ja. det er nu, vi to vi skal bokse. Er du klar på det? Ja. Min bagdel. Så skal du lige have nogle handsker. Kan du selv finde dem? Ja. Skal lige starte sådan her. Okay. Ja. Nej, ved du hvad? Kom, ved du hvad? Du er bare ikke. Du skal gøre sådan. Ja. Rejs dig op, Maxwell. Undskyld.
Sådan bokser man ikke. Nej. Er du sød og kommer og vise Maxwell, hvordan man gør? Ja. Så drenge, I skal lige lytte til mig. Prøv at høre, nu er den her time slut. Og det jeg gerne vil have, at I lærer til næste gang, det er, at I skal ikke være så voldsomme ved hinanden. Er du enig i det, Lasse? Jeg synes, jeg var utrolig ikke voldelig. Og det var Maxwell heller ikke. Jeg vil sige, det var din skyld. Det synes jeg også var det. Okay, nu skal I lige høre, det er mig, der lærer, så jeg har lov til at være sådan. Nej. Jo, de næste par gange kommer til at forløbe sådan, at vi kommer ud i naturen. Og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Maxwell, seriøst, du er totalt dum, du er. Mere rundt. Han bliver ved med at stå. Han kan stå rundt. Du er så fucking dum. Okay. Han ikke kan finde ud af det. Skal du gøre sådan der?